Hallo og velkommen til. I dag er det skal spille en challenge. Og en challenge, jeg kommer til at tilte rigtig, rigtig meget over. Fordi at, jeg ved ikke... Okay, jeg skal være så tilte nu, fordi nu er det slut. Eller alligevel ikke. Altså, spoiler alert, det gik ikke særlig godt, faktisk overhovedet ikke. Så hvis I kommer for at se epic gameplay, så er det ikke gået forkert. Men det er en challenge, hvor jeg kommer for loot ind fra The Sideway. Og det gælder både floor loot, og det gælder de der kister. Så der er både de der anomalies, og der er de, den der store en, som er der permanent. Sådan et nyt sted hver game. Jeg har problemer med at finde shotguns, og så skal jeg fight folk med en FAMAS og sådan nogle ting. Det, ja. Men det, jeg vil spørge om, det er, har I oplevet, at... Altså i sidste sæson, der synes jeg, skill-based matchmaking, det var meget fair. Jeg mødte mange på mit niveau. Jeg fik også test en gang imellem, men det gør man jo. Men sådan føler jeg ikke, det er mere. Jeg møder virkelig mange sweats. Både i solo, men mest i duo faktisk. Jeg spillede noget duo med Bimse... Bimse, og jeg spillede med Billy lidt inden. Og vi, altså hver eneste... Jeg døde 6 runder i træk, hvor der var sådan noget, hvor at der kommer sådan en edit-courser på mig. Og sådan noget kan jeg jo ikke følge med til overhovedet. Så ja, der synes jeg bare ikke, det er skill-based matchmaking mere. Jeg ved ikke, om de har gjort et eller andet i den her sæson, for jeg føler virkelig, det er slemt. Jeg møder virkelig mange, virkelig, virkelig mange sweats. Så det er lidt svært at lave challenges. Faktisk så svært, at det endte faktisk med, at jeg race quittede ikke, men tilt quittede er det en ting. Jeg havde stramt det sidst. Meget stramt. Ja. Så ja, I glæder jeg til rigtig episk gameplay. Wow. Så er spørgsmålet, om jeg skal lande ind i den der i Holly, eller om jeg skal tage en af portalerne. For jeg overvejer faktisk at tage den der portal, men det er nok andre, der gør. Ej, vi prøver at lande ind i den der først. Det er så også andre, der gør. Men der ligger der også loot på jorden i forvejen, tænker jeg. Hvor imod dem her, der skal jeg åbne en kist. Ja, vi prøver dem her. Nogen, der ved om den her, om den gør noget specielt. Fordi der er nogen af jer, der skrev, at den blå... Det er galt, der er mange, der gør den her. Der er faktisk rigtig mange. At den blå, den... Jeg putter land i den der. Den giver skjold, når man sådan går ind i den og slår på den og sådan nogle ting. Der er rigtig mange. Ved du hvad? Vi tager den her. Gav det så lang tid. Perfekt. Er der flere? Der er en mere, tror jeg bare det ikke. Så tager jeg bare det med, og så går vi bare. Så har vi våben. Ja, vi har våben. Der. Og så er det bare væk. Healing må jeg godt tage andre steder fra. Lige sådan. Så er vi enige om det. Det er kun våben. Okay, det havde jeg godt læst, at der skulle komme sådan en hemmelig kælder her. Som jeg faktisk også overvejede en challenge med, at jeg kunne få loot hernede fra. Men det kan jeg tage den anden gang, må man se. Men der er simpelthen sådan en vogn, altså en container herinde, og så hvis man går ned. Så ja, så er der sådan en lille hyggebord med, der er noget pool, og der er nogle kister. Et fjernsyn, man kan sidde og hygge sig ved. Der er et køkken, de har sgu det hele. Ved du, hvor er det herinde? Toilet også. Lidt ulækkert toilet, men det er der. Ja. Jeg kan godt se, at ud fra det her, jeg valgte rigtigt med det første. Der var ikke meget spændende noget. Der er lige en blå shotgun, men... Ja, og så skulle der også have kommet en heroppe. Nede i den der... den der. Nede i kælderen, den. Der skulle også komme sådan... Ting. Så er også et trick, at man kan tage sådan en her. Og man kan... Hvis jeg kan ramme heroppe. Ja. Og så kan man gøre sådan her. Og så kan man bare spam. Og så når den her effekt den forsvinder, så får man redeploy, for det gør man, fordi man kom ud af den der vindstrøm der. Jeg ved ikke, om altså, hvor optimalt det er i forhold til alt muligt andet, men... man kommer da lidt opad. Ja, det er det, som er Rift. Det tager lidt lang tid at komme op. Halløj. Jo, du er ikke min spramme. Du er hende af spramme. Ja, så. Jeg vil lose. Chill. 1, 2, 3. Chill out. Men det giver mig sådan lidt... Altså, når man er derinde... Skal vi kigge igen. Det giver mig sådan lidt sådan nogle Stranger Things vibes. På en eller anden måde. Jeg kan bare glæde mig endnu mere til, at den nye kommer. Som hvis kommer om... Jeg kan ikke have mange mats. Kommer om... Jeg ved ikke engang... Nej, det er først næste år faktisk, det kommer, ikke? Næste år. Tror jeg. Ja, hvor skud er jeg fra? Jeg skal reload. Ja, han vidste ikke, hvor jeg er fra. han kunne ikke se mig. Ja, man er lidt... Hallo. Toxic. Man er sådan lidt... Man ved ikke, hvad der sker inden. Nu tester jeg selv. Gør den noget?
Nej, det kan være, den giver mig raw heal, men jeg er fuld HP. Ah, no. Jeg synes ikke, umiddelbart, den gør noget. Åh, nej. Så. Var der ikke nogen rift? Eller, det ved jeg ikke om der. Det går, der er nogle karakterer, der sætter en rift. Det ved jeg ikke om der. Men så fungerer det da meget fint. Jeg spillede lidt duo og trio før det. Eller mest duo. Altså, hver gang, jeg døde så mange gange, og jeg blev bare edit-korset på. Og det... Ja. Det er jeg ikke helt tilfreds med. Jeg savner altså, at det går skille med base matchmaking. Fordi igen, det giver ikke mening, at det er skilt base matchmaking, når de er 20 gange bedre end mig. Eller bare for at vinde nu. Så har vi et win. Hvis jeg vinder. Kæft, det er smart hack. Hvis jeg vinder, så har jeg et win. Der er en. Nå, der har man ikke set. Oh my god. Kiste. Er der ikke nogen kister? Jo, der er en kist. Jeg er på lind. Ja, yeah, det er jo ikke lige det, jeg havde håbet på, sådan umiddelbart. Han er så hvid. Det kan være min chance. Hvor er han? Kæft, den lort. Og galt den chart, eller over, sådan heater hurtigere. Det er helt vildt. Nå. Okay. Ved den gang, der får vi lidt bedre duel, end vi gør denne gang, fordi det var lort. Fedt. Jeg får en fantastisk landing. Det er lækkert. Godt, det tager vi nu. Wait, alle kister herinde, er det sådan nogle der? Nej, det er det ikke. Ja, jo, det kan være, det er det egentlig. Det er egentlig alle ting derovre. Ah, men de er lort. Så. Tror vi skal bruge 50 eller sådan noget. Det kunne vi godt prøve. Lige få sådan en med. Se om den er god. Nej, han er fi... Hvorfor dø? Han døde en zombie gun, ikke? Jo. Okay, minigun er lort. Oh my god, 4 HP, altså hvad fuck? Oh. Laser. Han havde sådan en kugle en. Okay, super. Jeg tror bare, vi vil lande i de store her. Fordi der er mere loot, og der er mere fight. Og så hvis man ikke får godt nok loot, så må man så lige tage til de andre, tænker jeg. Fedt. Jeg er ikke tilfreds. Ja, der er ikke nogen musik. Hey, nej. My best friend, your best friend. Noget med party og noget med bål og sådan noget. Jeg kan ikke sange. Ja, altså stop. Hvor står han bare? Wow. Gør det en ære, jeg lidt danser med. Har det ikke. Nej, er det? Jo, det går jeg lige danse. Bedst vinderdans med en ære. Okay, yep. Super. Jamen han er sikkert også meget rar. Igen, et hub. Altså den... Hvorfor jeg blev laser af den før, men den er så dårlig jo. Hvorfor kommer den ind? Upgrade! Au, lad være. Stop. Not so sneaky now. Det er ikke noget godt. Åh, oh, var det det?
Der går det spawner flere keys, jo længere man kommer faktisk, når man tænker over det. Men... Maut, det er ikke sådan, man kommer ud. Man skal gå ud af den. Det er rigtigt. Ja, det er... Nope. Skulle man lige... Ja, jeg kan faktisk godt lide den her. Den laver vi også lige om. Jeg kan også godt lide chargen, men... Jeg pumper bedre, fordi den skyder sig lige lidt hurtigere. Super. Men det jeg ville, inden jeg mistede alt mit liv lige før. Jeg ved ikke om du er af. Den er her. Det var jeg ville upgrade. Det må jeg godt. Der har en shotgun, der faktisk skal skyde igen. For den er stadig derfra. Bare for en upgrade. Men det jeg så ville spørge om, det er om der er nogen, der vidste, hvor meget guld kan man i holde den her sæson. Det nogen, bruger jeg jo lidt her. For lige at... kan fejle lidt mere. Hvad, jeg kan godt tænke mig at vide, hvor meget man kan holde. Nej! Hvorfor læser han så meget? Jeg har skudt den beta ned, så lå ingen... Oh my god, der... Han var hvid før. Hvorfor? Det var sikkert ham, der læste mig før i den fight der. Fuck, han skræller! Så kunne jeg nå pop flopperen, der havde et sekund. Jeg har bare skrællet dem begge to flere gange, og de er begge to hvide, og ej... Men igen, jeg kan ikke få væk fra folk, og det er bare ikke sjovt. Åh ja, der var sådan en lille periode, hvor det var... Hvor det var prøv at se, sådan noget der kan jeg jo, kommer jeg aldrig nogensinde at kunne. Hvor det var 50-50, om man fik væk, og altså... Det der, det er jo ikke skill-based matchmaking. Det er, og så samtidig med, at jeg ikke kan få det på nogen måde, altså... Åh, jeg tilter. Altså for første game, jeg var egentlig sådan en der fik jeg big pump og en blå AR, og siden da, der har de bare ikke været gode ved mig. Okay, den snart... Okay, det er noget, jeg fandt ud af på Twitter, at det er noget med, at hver enkelt af dem her, de er individuelle. Den der, den er 80. Så det er, jeg troede, det var sådan en rejse, men der kom tilbage, det er det ikke. Det er bare, i forskellige steder, der bliver sat en turret op. Så der skulle allerede være en nu i Bony Burbs, sådan som jeg forstod det. Altså, der er jo en, der løb hen og døde. Eller livet. Og lootet, det ligger herinde. Så... Det... Tusind tak. Nogen vil sige stream snipe med stream make. Så... Men tak. Det tager vi med. What? Skamer... Hallo, spil! Se, det er træls. Meget træls, faktisk. Ah, fuck. Nej, så var det ikke vand der. Hvordan har hun spifald? Jeg havde fortjent heller ikke at vinde, når jeg bare sidder og kæmper, men jeg var bare gerne, at det overstod, jeg magter ikke mere. Jeg har også siddet og ventet hele tiden. Så, oh my god. Jeg vidste, det var over vand, så jeg tænkte, det var sikkert at bygge op, men... Det var ikke lige der, vandet var. Jeg fik det over at rykke mig. Oh fuck. Jamen selvfølgelig. Men godt. Ved du hvad, den igen, den, de tager den, når de tager den med herind, så må jeg godt bruge den. Det er bare service. Det skal man sætte pris på. Den knægen. Den vil jeg gerne have. Men jeg vil også gerne have bøsten. Så jeg har det våben, men... Det er jo ikke godt. Så, kister. Hvor er der kister? En kiste. Giv mig noget godt. Ikke flere SMG'er, det skal ikke bruge noget. Er der ikke flere kister? Ikke umiddelbart. Shotgun, please. Kiste med shotgun. Det er ikke en shotgun. Det var den eneste kiste. Ja, selvfølgelig var det det.
Det synes jeg er træls. Meget træls. Og en, der sidder og spækker mig og tænker, hvad fanden laver du? Ja, det er jo et godt spørgsmål. Tror du selv, det er noget, jeg... Jo, det er noget selvbestemt, men altså... Det er lidt træls. Ja, skyd ham. Fortjent. Fucking el. Jeg er kun tre. Jeg er kun tre. Jeg er død. Jeg er død. Jeg har kun tre. Det er, det brænder nu. Jeg er død. Nej, det er ikke. Det er, jo, det er nu, for jeg er ikke med mats. Hvad er det for noget griefing mod mig, det her? Ja, fedt. Du har en shotgun. Du er så dygtig. Jamen, du er det. Nej, du er det. Nu er det det. Ja. Han skal have mig ham her. Jeg gider ikke, han skal ikke have mig. Tag mig. Ja, tak. Ham den anden, han skal fandme ikke lov til det. Det var fedt at have en fucking shotgun, og jeg finder to big pumps, men jeg må ikke... Og se igen, så er det sådan en type, man møder. Altså, hvorfor er det sådan... Der er nok, man møder en gang imellem, men det er hver eneste game, jeg dør til nogen, der jo. Det er ikke nemt, når jeg ikke har noget loot. Når jeg har haft noget loot, så har været dårligt, og så er altid dårligt. Ah, man er så fuck.